Der var en dag, hvor Gary han tænkte sig, at han ville køre ind til byen for at se til sine venner. Og hans gode ven, Dr. IQ Høj, som havde fået mange af sine ting af. Men på vejen derind, synes han, han kunne høre nogle mærkelige ting inde i byen. Det var som om, der var noget, der ikke skulle være, som det var der. Han troede ikke på det, før han kom derhen. Og så, der var monstre inde i byen. Det lignede noget fra det spil, han spillede forleden. Han troede ikke, det var noget specielt ved det. Men han fandt ud af, at på grund af den nye computer, IQ havde givet ham, havde han fået skabt monstrene i virkeligheden. Fordi han hele tiden var kommet til tryk på en forkert knap. Så han ville skynde sig ud til lufthavnen for at få fat på helikopteren, så han kunne se ind over byen. Heldigvis havde han lært at styre en helikopter. Mærkeligt nok. Da han kom ind over byen, så han, der var ingen mennesker tilbage. Der var monster rundt omkring. Han vidste ikke, hvor mange der var inde i bygningerne eller noget. Han besluttede sig at flyve hen på pladsen igen. Efter han havde indset alle hans venner, at han kun var den eneste overlevende. Han synes, det var lidt svært at få landet den der helikopter. Men ikke noget, som Gary ikke kunne klare. Han besluttede sig at køre op på toppen af ramperne. Da Gary nåede frem, tog en hurtig beslutning og tog sit nuclear missil. Og besluttede sig, efter en god ventetid og skydedag, for at redde hele verden for det. Monstrene. Efter han havde sprunget det hele i luften, begyndte han at tænke over, om det var en god idé. Så han skyndte sig ind til byen, for at tjekke, om der var flere monstre tilbage. Han fandt en bil på vejen, og det var det sidste han havde fra IQ, var det, han måtte finde ud af. Så han skyndte sig ind. Der lod til ikke at være nogen monstre tilbage. Eller nogen mennesker. Han begyndte at skyde vidt omkring med den specielle pistol, han havde fået fra IQ. Og han bare kunne ikke indse det. Han kunne ikke få det ind i sit hoved. Han blev så såret over, at han var den eneste af sine venner tilbage. Han skød vildt omkring. Han var sur. Til sidst tog han beslutning og slog sig ihjel med et nuclear missil.